synes bare, det er ret flot, det der med, at prikkerne blive. Så det er sådan et design på støvlen. Det er super fedt. Jeg er blevet rigtig glad for det her. Ja. Det er virkelig herrøst. Det tog seriøst 5 minutter at male. Nå, nu skal I høre små fimserøve. Det startede med, at jeg blev født i 88, ikke? Nej. Jeg var sådan en anderledes dreng. Jeg sad bare altid konstant og tegnede på ting. Den her, den kan jeg ret godt lide. Du ved, jeg åndede på min fars bilruder, når vi kørte på tur, bare for at få lov til at tegne på noget. Jeg var helt ustyrligt, ikke? En morsom spøgelse. Prøv lige at komme og se. Ej, hvad der er sket der? Mit primære mål er at sælge til et museum lige nu. Ej, hvor fedt. Og det er altså også nogle gode vægge, det her. Kunstfanden er svært at navigere i. Det er jo meget sådan noget, hvor man kan have albuerne ude. Ej, det der det er fantastisk godt. Så når man så kommer hen til det mål, hvor man godt ved, så skal man være from og være sådan, nu jeg skal bare se til og sådan. Det er en svær branche. Vi må fucking male på væggene. Jeg tror lidt, at jeg egentlig bare er som en maleri. Jeg er bare knald på mine malerier, det går stærkt, når jeg maler. Jeg kan ikke finde ud af andet i den her verden, end at lave kunst. Så jeg er ikke god til noget andet.